Tak for det. Det er slet. Den vil du hænge op. Det er godt at høre. Ja. Men tak for de søde ord, Claus. Hvad tænker du selv om det hele, Erik? Ja, altså, det er det. Det hele er gået rigtig, rigtig stærkt, for sådan er det nogle gange i fodboldens verden, at det kommer I til at finde ud af på et tidspunkt, at så er man eftertragtet, og så er man ikke eftertragtet, og så er man rigtig, rigtig god, og så går det mindre godt, og så går det rigtig, rigtig godt. Og derimellem, der vil altid være noget interesse, fordi at den danske Superliga for mig altid været en udviklingsliga, og jeg har altid gerne kunne se mig selv tage det næste skridt. Og da muligheden så kom på banen, at Celtic synes, at jeg var interessant, jamen så havde jeg en fornemmelse af, at det her kunne være et rigtig, rigtig godt match. Folk har snakket meget omkring, at jamen, den skotske liga er så meget bedre end den danske liga, og så videre, så videre, så videre. Men i min karriereplanlægning, der handler det om at tage de rigtige step, og ikke at tage for store skridt på vejen. Altså, jeg har før taget for store skridt, og så er jeg ikke kunne bunde. Den her gang synes jeg, at jeg har lært rigtig, rigtig meget af at være igennem mange faser i klubben, at det var vigtigt for mig at tage et lille step, eller måske et normalt step op ad stigen, og så på et senere tidspunkt, så tager jeg det næste step igen. Og jeg har fornemmet, at klubben Celtic, som gerne vil hente mig, har haft den samme interesse, som Midtjylland havde i sin tid. Og det er en vinderklub. Det er en klub, der gerne vil vinde trofæer. Og jeg har hele tiden sagt i det her forløb her, at jeg rigtig gerne vil huskes for noget. Og som Claus han så pænt siger, så har jeg været med til at skrive historie i Midtjylland, og det vil man altid gerne kunne huske, at jeg var en del af det her sammen med mine holdkammerater og mine trænere. Og derfor så står jeg også i en situation, hvor jeg kan skrive historie på ny i Celtic i nummer 28, og det glæder jeg mig til, fordi det er altså en klub med masser af historie.